Jeg hedder Sara Grünewald. Jeg arbejder som tv-vært og som skuespiller. Udover det, så er jeg gift, og jeg er ved at stifte familie. Jeg holder af og elsker rigtig mange ting. Jeg tror, kærlighed for mig blandt andet er noget, jeg bliver bekræftet i, når jeg skal undvære det, eller er ved at miste. Ja. Venskab og jeans. Jeg har tænkt lidt over det. For mig er det, det kan sagtens gå ud på et. Man skal lede længe efter de helt rigtige, og så når man har fundet dem, så holder man fast. Fordi de oftest er uerstattelige, og så er de simpelthen så svære at finde. Dem, som jeg knytter mig til, dem husker jeg. Ja, så er der dem, som ikke ved mig godt, eller dem, som ikke sidder godt. Dem glemmer man heldigvis. Jeg synes, man går igennem hårde og sjove og varme tider sammen. Og her der er de altså trofaste. De bliver mere klare og personlige og unikke i deres udtryk. Faktisk jo mere vi oplever sammen. Hvad min yndlingsjeans er? Jamen, min yndlingsjeans. De er min yndlingsjeans, og de er tidsløse. Jo mere slidte og formede de er, jamen jo bedre og federe synes jeg, de er. Og det samme med min bedste ven. Jo længere tid vi bonder, jo mere stoler vi på hinanden. Og jo højere elsker vi hinanden.